så er sommer 2021 ved at være slut. Og personligt så har det været en sommer, som jeg har set rigtig meget frem til. Det er nemlig her, hvor jeg er blevet student. Og som student i år 2021, der kan det godt være meget nemt at have fokus på alle de ting, som man er gået glip af. Og alle de ting, man ikke har kunnet på grund af alle de her restriktioner. Men i stedet for at sidde og tænke tilbage på det, så synes jeg i stedet, at vi skal have fokus på alle de uforglemmelige minder, som vi alligevel har fået. Og jeg kan godt sige, at selv med restriktioner og corona, så har sommer 2021 altså været en af de bedste sommer i hele mit liv. Let the afternoon keep us here. It can keep us here.